Hej så YouTube, Lennart Tegner her, og glædelig jul. I dag vil jeg bare lige lave en hurtig tegning. Jeg vil lave en julekugle. Yay, fordi det er jo snart jul, og det elsker vi alle sammen. Jeg starter simpelthen bare ud med et lille glas, hvor jeg kan lige få lavet en lille rund cirkel. Jeg havde ikke lige noget passer til rådighed. Og så begynder jeg lige så stille at opbygge mine farver i den her julekugle her. Altså, jeg har taget et billede af den her julekugle her. Problemet er bare, at lige midt i refleksionen på den her julekugle, der ser man mig holde en mobiltelefon. Den hopper jeg lige og helt og elegant hen over. Så den blev ikke så detaljeret, som jeg egentlig havde håbet på. Jeg bruger mine famøse Faber-Castell Polychromos farveblyanter. Jeg ville så gerne have fat i en sæt af de her Copic Markers, det her alkohols tusser. Det gad jeg simpelthen godt snart lige at få kastet mig ud i og prøve at arbejde lidt med det. Fordi det her, det gik ikke lige helt som forventet, men altså, det blev da til noget. Det blev da til en kugle af en art. Så jeg starter simpelthen bare op med at se, om jeg kan få lagt en masse farve herned på her. Det her papir, jeg bruger her, det er desværre rigtig groft papir. Det er faktisk til kul og pastel. Så der er sådan mange små sådan lufthuller, som ikke får farve. Og det er lidt øv. Det havde jeg lige håbet på, at... men det var for sent dengang, at jeg endelig fandt ud af, at det var ikke så godt igen. Så vi har en blå himmel op ovenpå. Jeg har sat den her julekugle, hvor jeg tog billedet af den. Den satte jeg i vindueskarmen, så jeg fik da den blå himmel med. Selvom det er ikke så blot lige nu. Men jeg arbejder lige så stille op med mine gradients-værdier. Det er lidt, ja, det gør jeg. Og det begynder da at ligne en rund kugle, synes jeg. Men magien, den kommer først, når jeg skal bruge de her babyolie her. Jeg skal til at bruge lugtfri terpentin i stedet for, fordi babyolie, det fitter den onde lyn med meget. Men det bliver knivskarpt, som I kan se her. Det synes jeg, det er vanvittigt godt. Lige problemet her, der havde jeg ikke lige så højde for, at jeg ikke lige givet ordentlig farve i midten. Så det er lidt øv, så jeg kunne ikke lige køre ind over der. Så back to the drawing board, eller hvad man skal sige her. Men her ved siden af, kan I se her, det er et lille grantræ. Et lille fint grantræ. Ja, I kender godt de der små plastikgrantræer der. Sådan en stod lige ved siden af, så den fik jeg lige illustreret med. Og den her ophæng, eller guld, dims i toppen. Jeg ved faktisk ikke, hvad sådan den hedder. Den har sikkert et eller andet teknisk navn. Men det var sådan en lille guld. Guld. Fin en. Ja, I ved, hvad jeg mener. Den der, du hænger en snor i så op på juletræ. Sådan det er bare. Bum. Færdig. Men jeg ved ikke, om I har bemærket på min kanal. Der er sgu ikke lige sket det helt synderlige her. Jeg er simpelthen kørt ind i det her punkt her, at kanalen hedder Lennart Tegner. Så fra nu af vil jeg egentlig bare lave en masse tegnevideoer. Det er det, der kommer til at ske. Og så måske også lige et par enkelte tanker i ny og næ. Men som sagt, Lennart tegner, så burde han sgu egentlig også tegne. Skal vi ikke bare sige det sådan, at det er det, vi gør i fremtiden, og laver kreative ting og alt muligt. Se, det er en gelpen, den elsker jeg simpelthen. Så tænker jeg, nu vil jeg også lige tegne den her lille grantræ her i siden her. Bare lige sådan lidt, lige hurtigt. Jeg synes lige, at den blev ikke så godt som det. Det gjorde den for mig lidt der. Men den kom der. Så med det, når den her den så er færdig, så vil jeg så sige glædelig jul til jer alle sammen her på kanalen. Og jeg håber, I får en fantastisk jul og en endnu bedre nytår til næste år. Eller, ja, det håber jeg bare. Jeg har lige griset ekstremt meget. Men jeg håber i hvert fald, at I får en fantastisk juletid. Og så ses vi bare lige pludselig. Jeg ved ikke hvornår, men vi ses. Det gør vi, jeg lover det. Bye.